og velkommen til den her video. I dag vil jeg bare gerne at lave en video. Jeg har en crossbow og nogle pile, så nu skal jeg bare lige finde noget. Og jeg tænkte, at vi kunne skyde igennem den her. Jeg tror bare, der er et eller andet. Min lillebror har hakket i den, men ja, det er jo så det. Men det var så det, der kan ske. Så filmer vi bare rigtigt. Så skal vi se, om den kan skyde igennem. Og den sidder der, og den kom igennem. Ja. Yeah. Nå, men jeg tror, vi skal se, om vi kan skyde igennem noget mere. Så nu må vi bare finde noget, som vi kan også skyde igennem. Så skal vi lige se, hvad kan vi finde? Hvad kan vi finde? Imens vi lige leder efter noget, som vi lige kan skyde her, så skal jeg bare lige hurtigt sige, husk at like og subscribe. Skal vi se, om vi kan skyde igennem en gulerod? Det går holde hurtigt der. Er klar? 3, 2, 1, nu. Og den kommer meget lidt igennem. Jeg ved ikke, om I kan se det, men lige der. Kan I se den? Pinden. Så skal jeg prøve at zoome ind på den. Ja. Skriv i kommentarerne, hvad jeg skal skyde næste gang. Hej.